På denne søndag er det hyrdebilledet, der danner rammen om evangeliet. Velkommen til Sankt Peder Kirke i Næstved. Jeg hedder Lars Hansen, og jeg er præst ved kirken her. Lad os høre evangeliet til anden søndag efter påske, som det står skrevet hos evangelisten Johannes, det 10. kapitel, vers 22-30. Så kom festen for genindvielsen af templet i Jerusalem. Det var vinter, og Jesus gik rundt på tempelpladsen i Salomos søjlegang. Der slog jøderne ring omkring ham og spurgte, hvor længe vil du holde os hen, hvis du er Kristus, så sig os det lige ud. Jesus svarede dem, jeg har sagt det til jer, og I tror det ikke. De gerninger, jeg gør i min faders navn, de vidner om mig, men I tror ikke, fordi I ikke hører til mine får. Mine får hører min røst, og jeg kender dem, og de følger mig, og jeg giver dem evigt liv. Og de skal aldrig i evighed gå fortabt, og ingen skal rive dem ud af min hånd. Det min fader har givet mig, er større end alt andet, og ingen kan rive det ud af min faders hånd. Jeg og faderen er et. Amen. I disse coronatider følger jeg meget med i nyhederne. Flere gange om dagen kaster jeg et blik på tekst-tv eller internettet for at følge med i, om der er noget nyt under solen. Gennem årene har jeg lagt mærke til, at der er sket noget med vores nyhedsudsendelser. De er blevet mere korte, ikke så dybdeborende som i gamle dage. I dag kræver journalisterne ofte meget hurtige og klare svar. Er det ja eller nej, spørger journalisten ofte den, som bliver interviewet. Er der noget, vores tid ikke bryder sig om, så er det udenomsnak, væven og uld i mund. Der skal klare beskeder på bordet, så vi ved, hvad vi har at rette os efter. Måske kommer folk også til kirken for at få klar besked om nogle af tilværelsens store spørgsmål. Måske bliver man indimellem skuffet for de spørgsmål, der omhandler liv og død, kærlighed, det ondes problem og livets mening, ikke sådan kan besvares i en håndevending. Heller ikke hos Jesus kunne man altid få et klart ja eller nej. Af den simple grund, at der er spørgsmål, som ikke kan besvares på den måde. Hertil hører blandt andet spørgsmålet i dagens prædiketekst om, hvem Jesus i grunden er. Hvad svarede Jesus, da jøderne kom og forlangte klar besked, om han var Kristus, den frelser, de ventede? Jesus svarede hverken ja eller nej, men han sendte spørgsmålet til spørgerne, retur til afsenderen, så at sige. Han pegede på deres egen tro eller vantro. Jeg har sagt det til jer, og I tror det ikke. De gerninger, jeg gør i min faders navn, de vidner om mig. Jamen, så er der med andre ord kun én, der kan svare på spørgsmålet om, hvem Jesus er. Og det er det enkelte menneske selv. Man kan ikke slå op i et leksikon og få fastslået, at han er Guds søn. Det kan aldrig sige mig, om Jesus Kristus er verdens frelser. Vi kan tydeliggøre sagen ved at hente en situation ind fra det nye testamente. Vi læser i Jesu lidelseshistorie af statholderen Pontius Pilatus. Efter at have forhørt Jesus, lod han piske og lod vagtmandskabet drive spot med ham. De flettede en krone af tårne, satte den på hans hoved, og stillede sig grinende foran ham og sagde, hil dig, jødernes konge. Og så førte Pilatus ham ud af borgen, så menneskemængden kunne se den miserable skikkelse. Og Pilatus pegede på Jesus og sagde, se, her er manden. Alle så de det samme, og alligevel så de noget forskelligt. Nogle så med tro, mens andre så med vantro.
Nogle så bare en halvkomisk figur, ilde tilredt, mens andre så en illustration af profeten Jesajas ord om ham, der blev gennemboret for vores overtrædelser og knust for vores synder. Det er og bliver kun troen, der kan se, hvem Jesus er, om han er Kristus. Sagt med andre ord, kristendom er ikke en lære, men et personligt forhold. Det hele drejer sig om et eneste, nemlig et menneskes stillingtagen til personen Jesus. Hvem er dog han? Ja, han er den, der tog vores skyld og bar vores skam, vores sjæl at holde i live. Han er den, der gav sit liv som løsesum for mange. Han er den, der bøjede hovedet og opgav ånden. Han er den, der fuldførte sit løb til den bitre ende. Amen. Lad os bede, Fader vor. Vor far, du som er i himlene, helliget vorte dit navn, komme dit rige. Ske din vilje som i himlen, således også på jorden. Giv os i dag vores daglige brød, og forlad os vores skyld, som også vi forlader vores skyldnere. Og led os ikke ind i fristelse, men fri os fra det onde. Til dit er riget og magten og æren i evighed. Amen. Modtag Herrens velsignelse. Herren velsigne dig og bevare dig. Herren lader sit ansigt lyse over dig og være dig nådig. Herren løfte sit åsyn på dig og give dig fred. Amen.